Frederik, så fik du din OB-deby, og man kan vel sige, at du blev kastet på løverne. FCK, der må man sige. Modstanderen, hvordan var det pludselig at stå inde der? Nå, men det var en fantastisk følelse. Det er noget, man har drømt om, siden man var lille og spille sådan en kamp her. Og så at få chancen, det er fantastisk. Og, altså, et fint kamp, umiddelbart, synes jeg. Jeg er klart ikke tilfreds med at tabe. Jeg må også bare sige, at FCK var bedre i første halvleg end os. Anden halvleg kom vi bedre med, og vi har lidt chancen til at komme på 1-1. Men det var fantastisk at spille, og det var det virkelig. Hvordan var det at mærke den opbakning, der er i en kamp som den her, til mod den goal til end of the match? Ja, men jeg vil lyve, hvis jeg ikke sagde, at jeg fik kuldegysninger, da jeg løb ind på banen. Men jeg prøvede at forholde mig stille og roligt, for jeg vidste, at hvis jeg lagde for meget mærke til de ting uden om banen, så ville jeg blive alt for nervøs. Så jeg synes egentlig, at jeg fandt et stille og roligt niveau, og prøvede bare at nyde det, og så prøve at spille mit spil. I en periode lykkedes det, og en periode lykkedes det ikke, men jeg tror nok, det skal blive bedre end det her i hvert fald, det er jeg sikker på. Tak for det.